Toilettet? Ikke nu. Vi skal i gang med revyen. Skal vi det? Så ja, det skal vi. Ja. Og vi skal i gang. Hvad så med en sang. Med en sang, det skal vi høre.
I to skal simpelthen være toastmaster i år. Ja, det er Ja, jo tænkt. det Ja, skal. så giv lige en stor hånd til Moffe og til Søren Hansen. Så jeg er helt styr på det. Ja, fuldstændig. Undskyld afbrud, men så må I gerne fortsætte. Ja, men... Muffe. Ja, Hansen. Altså, os to, der står her på scenen, ikke? Jo. Nu er det jo været slut for i år med, at vi står her sammen, ikke? Ej, vi er lige begyndt Det så. er lidt begyndt, jo. Jamen prøv at høre, det er jo sidste gang i år, vi står her og toastmaster. Så går der helt år, før vi er det igen. Nej. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Men nu skal vi i gang med årsrevy. Det skal vi. Ja. Og ved du hvad, når vi nu står her også to, ikke? Jo. Så er der kun én ting, ikke? Ved du hvad det er? Nej, men det ved du. Ja. Jeg føler, jeg er hjemme. Det er sjovt, du siger, det gør jeg også. Føler du også, du er Ja. hjemme? Hver gang, når vi starter på revyen i januar, så føler jeg mig hjemme. Ja. Så skal vi så ikke høre, at Nikolaj synge om det? Jo, giv en stor hånd til Nikolaj! Der fortalte mig, at jeg var ung. Jeg har prøvet og se hver gang jeg faldt, og se jeg var op igen. Jeg kan vise jer på min krop og på min seng. Jeg har prøvet. Jeg har prøvet. Hej Vicky. Hej. Hej. Hvad synes jeg om sådan? Det lyder ikke. Okay. Det lyder som om du trådte i en kat i halen. Gå virkelig høre dig. Jeg havde ledet mig sådan hjemme. Det kan man virkelig ikke høre. Kan man ikke det? Nej. Det var det. Ja, det synes vi også. Ja. Hvad synes I om Folketinget? Det er den. Altså bare jo. I mands minde. Ja. De nåede at åbne, hvor meget holder de? De har ikke skid rent tak. Noget hurtigt at holde. Ja, men hvad holder?
der er ikke til at komme til med kørestol. Nej. Og maden er alt for dyr. Det er alt kritik. Kongehuset, hvad synes I om det? Jamen, nu skal du høre. Vi var til en fest sidste år, hvor Mette desværre tabte sin ene sko. Ja. Og var der ikke noget med, at du blev syg af det? Jo. Det var fordi, jeg bare meget tær. Og der blev på kødet og roste og... Jeg tror, at du fik influenza. Ja, det er rigtigt. Okay. Så deres fester, de er ikke været kommet. Nej, det gør vi ikke mere. Det er slut. Her til sidst, hvad synes I om vejret her? Det er rigtig dårligt vejr. Jeg ved ikke, hvor langt med det, men jeg fryser. Jeg fryser også. Jeg fryser sgu ikke. Og det regner, og det sneer, og det havler, og det tårner. Ja, og det er noget værd. Og vores stole er ikke så glad for meget vand. Nej. Okay. Jamen, jeg vil sige tak. Selv tak. Selv tak. Så. Thor Hansen. Thor Moffe. Hvad skete der lige for de der snopper? Jeg synes godt nok, de var lidt negative. Nu kommer de jo også fra Hellerup. Jo, men jeg synes, altså, de plejer ikke at være så negative. Prøv lige at se hende Pia Kjærsgaard, hvor negativ hun er. Ja, men nu er det jo et pirkab. Nej. Men du har sådan et godt tag på dem. Nej. Ja, dig. Kan jeg ikke lige snakke med dem? Du vil have, at jeg skal gøre det, og prøv at høre her. Ja, kan jeg ikke høre, hvad jeg siger? Jo, men prøv at høre her. Der er nogen, der går og siger ud i byen, du er pigernes ven. Det er jeg også, men du har sådan et godt tag på de der snopper der. Ved hvad, så lad mig lige tale med dem. Det er godt. Går du og tager dig noget at drikke med? Ja, jeg bliver stående her. Du bliver stående, ja. Hvad så? Nå. Ej, hvad er I så? Ej, tusind tak for det. Men undskyld. Hvad med Moffe? Nå, ja. Nå. I synes, at jeg er den lækreste også? Ej, hvor er det pænt af jer? Ej, det er altså pænt af jer, piger. Det er det også. Ej, selvfølgelig, ja. Nå ja, men ja, jeg snakker lige med Moffe, ikke også? Ja. Hvad så? Hvad sagde I? Hvad I sagde? Ja. De sagde, at jeg har en lækker krop. Nå, jamen, ja, det har jeg også. Og de sagde, at jeg var en lækkerste også, to. Ej, det tror jeg ikke rigtigt. Det sagde de. Men hvorfor var de så sure, Hans? De har fået forkert binuarsalen. Nå, det kan vi jo alle sammen komme til. Så jeg har altså lovet dem, at de må få en gang mere. En chance mere? Ja. Så giv dem en så hånd. Men jeg har også lige lovet min ting. Hvad er det? De spurgte om noget. Hvad? Har du din scooter med i dag? Ja, det har jeg. Så vil de godt have en tur hjem til Hellerup på den. Ej, der er lidt for langt. Men ja, jeg har lovet dem. Skal vi give dem ting igen? Ja. Giv så hånd til snobberne.
Tak. Jeg har også øvet mig sådan, jeg Ja, det kunne jeg godt høre, det var så god. Og det var en dyb, og det var virkelig en dyb tekst. Tak for Det det. er rigtigt, det er rigtigt. Så det var virkelig ret om, baby. Tak for det. Ja, man kan virkelig høre, du har øvet dig. Ja, det har jeg også. Hvad synes jeg om Folketinget? Det er, jeg er med det, og jeg synes, at de er rigtig gode til at tage nogle gode beslutninger og holde de lover, ja, det, ja. De gør en masse godt for handicappede. Det er rigtigt. Hvad for eksempel? Hvad gør de? De vil godt. Der er blandt andet en kørselsbord, der stiller op i valgkampen over i Jylland til byrådet. Så det kan Folketinget også finde ud af. Okay. Så Hvad synes jeg om Aarhus? de er så søde, og vores nye konge og dronning er jo altid søde, og deres børn er også meget søde. Og nu du siger kongehuset længere, ikke? Så er de begyndt på at invitere almindelige borgere til deres fester. Okay. Og vi var, mig og Mette, vi var inviteret til kronprins Christians 2. års fødselsdag sidste år. Og jeg skal da lige love for, at vi fik festet så meget, som Mette mistede sin sko. Ja, en sko. Bliver du sent? Og jeg ved ikke. Ja, det er fordi, jeg tror klokken var det ikke 4-5 stykker, Mikkel? Jo, det tror jeg ikke. Det tror jeg, den var. Ja. Vi var i hvert fald godt bedukket, da vi tog fra, ikke? Jeg var rigtig høj i hvert fald. Okay. Så, men det kan jo være, at du får invitationen til det. Det er rigtigt. Jeg kan håbe. Det er rigtigt. Jamen, jeg har lov til at håbe. Ja. Her til sidst, hvad synes I om vejret? Det er jo dejligt, det Forår. er jo forår, og fuglene synger, og ja, man kan komme i glad. Man bliver ikke glad i år, ja. Ja. Men jeg vil sige tak til jer to. Selv tak. Det var da godt, de blev glade igen, hva'? Ja, du har et godt tag på dem. Ja, og tænk, det synes jeg var en lækker fyr. At du var en lækker fyr, ja, det er jo bestemt. Nå, Hans, hvad Ja, men jeg er nødt til at vide, for du skal køre dem hjem, jo. Ja, det er jo det, men hvad skal vi nu? Ved du, hvad der er sket? Nej, hvad er der sket? Du ved godt, at vi har lige været ude og holde en pause hos to, ikke? Jo, det var bare sidst. Så skulle jeg have mig en tår og drikke, og tror jeg drak. Du tog i sprunflasken igen? Jo. Nå, så du kan ikke huske det? Nej. Nå. Hvad er dit navn? Mit navn, Dit navn? Det er Morfe. Morfar? Morfe. Ja, morfar, ja. Hvad er dit? Ja, det er Michael. Det er Michael Hardinger på trommerne. Det er Michael Hardinger. Ja, det vil jeg godt sige. Og hvad? Nej, der har vi jo Jasmin og Aladdin fra deres flyvende tæppe.
Du må ikke flyve for langt væk, vel? Og hvad? Benny? Hvad laver du her, Benny? Benny? Altså, Men han har bare klemt noget af sin gode sokker. Undskyld, Hansen. Hvad er der, Egon? Altså, det er Anders Claus og Schema. Det ved du da godt. Jeg ved ikke engang, Det ved du godt. Jeg ved ikke engang, hvad Men jeg du kan ikke huske navnene. Nej. Men jeg ved, at der er en ung mand her, der kan synge om og huske navnene. Nå. Ja. Nå, mit idé og dit idé. Ja, og mit navn og dit navn. Mit navn? Ja. Han skal ikke synge om mit navn, det? Nej, han synger om alles navne. Så giv stor hånd til Jim. 1, 2, 3. Nu forstår jeg det. Ja, præcis. Ja, har du det godt nu? Ja. Ja da. Ja. Men hvorfor? Hvad er klokken? Den er 1:30. Gud. Rino? Rino er ikke kommet nu. Han fik at vide, at vi skulle være her inden klokken 1. Okay. Ja. Ja. Han er ikke kommet. Nå, Han var der ikke. han kan jo ikke lige tjekke. Kan du ikke se, at hans mad står dernede ved hans frokost? Jo, men Han er der ikke. burde han jo være. Hvis maden er der, så burde han jo være. Ved du hvad? Kan jeg ikke lige Jeg kigger, tjekke? jeg kigger lige. Jo, Han kommer nu. det er han. Nå, Men jeg synes, vi skal lige lade ham selv fortælle, hvorfor. okay. Giv en stor hånd til Rino. Hej Rino. Hej Anne. Du ser lidt forkølet ud. Ja, jeg er også lidt småsnottet. Det har været en møgmorgen. Jeg blev hentet 2 timer for sent.
sad og ventede og 2 timer, det er lang tid. Men alt er ikke så skidt, at det ikke er godt for noget, for de 2 timer brugte jeg på at skrive en helt ny sang. En sprit ny sang. Og jeg tænkte, om du måske kunne have lyst til at høre det. Det vil jeg meget gerne. Det vil du gerne? Så kommer den her. 1, 2, 3. Lige at få luftet nogle aggressioner. Og det gjorde mig faktisk helt godt humør, det må jeg sige. Men tog en kende. Altså, nu har jeg lidt af et problem, fordi nu har jeg jo, om jeg så må sige, droppet kørslen. Og vi skal jo ligesom videre. Hvordan gør vi det? Ja, vi kunne bare gå. Skal vi gå? Okay, så går vi. 1, 2, 3.
hvad skulle en god sang? Nu slår det mig lige pludselig, at min knap nede bagpå, den er ikke nede. Den er nede. Den er nede. Hvad siger du? Skal vi hoppe op? Yes. Godt, så gør vi det. Kan jeg det godt derude? 1, 2, 3. Nå, derfor. Nå ja, Jeg var også helt våd, var. det var han var helt gennemblødt. Men ved du, hvad jeg vil gøre sammen med ham til næste gang? Nej, hvad Så vil jeg måske lige tage en regnjakke på. Ja, præcis. Nå, hvad skal vi nu? Det ved jeg ikke. Ved du det ikke? Nej. Ved du det? Nej. Undskyld. Ved I, hvad vi skal nu? Jeg ved det ikke. Nå, det er rigtigt, ja. Ja. Det er rigtigt. Ved du det? Det er fuldstændig rigtigt. Jamen, det er rigtigt. Jeg kan godt se mig. Jo. Hvad er Ved du rigtigt? det? Jeg ved det ikke. Hvad? Ja, det er rigtigt, Søren. Jeg ved det ikke. Ved I hvad, der var nogen, der spurgte mig før om? Nej. Nogen, der sagde... De sagde til mig, for eksempel, så sagde de, skal du ikke ind og spille musik? Så sagde jeg ved det ikke. Men det er fuldstændig rigtigt, hvad du siger. Okay, men... Altså, nu kommer der en sang, der hedder Jeg ved det ikke. Gør det? Okay. Så det er derfor, når det er rigtigt, så det er jo helt rigtigt, det du siger. Eller Ja. de to siger. Jeg ved det ikke. Hvorfor? Vi er gået, fordi de skal sammen, de ved det ikke. Vi går Kan I huske, hvem der er med? Vi ved det ikke. Nej, Vi ved det ikke. Vi går med. Kom Okay. på. Ja, 1, 2, 3. Justine Andersen. Hey. Hvad vil du gerne synge? Jeg ved det ikke. Hvad vil du gerne lave? Jeg ved det ikke. Hvad vil du gerne høre? Jeg ved det ikke. Hvad ved du egentlig? Jeg ved det ikke. Og så må jeg høre. Vil du gerne sove? Jeg ved det ikke. Og vil du gerne drømme? Jeg ved det ikke. Og vil du gerne kysse? Jeg ved det ikke. Hvad ved du egentlig? Jeg ved det ikke. Jeg ved, at solen skinner, og nu kommer en kigger. Jeg ved, at himlen er høj, og den er blå. Jeg ved, du er min ven, som jeg kan stole på. Så hvis du er i tvivl, spørg bare mig. Og med Justina. Vil du gerne flyve? Jeg ved det ikke. Vil du gerne danse? Jeg ved det ikke. Altså, vil du så? Vil du gerne hygge? Jeg ved det ikke. Hvad vil du så? Men jeg ved ingenting. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Okay, Lucian. Vil du gerne rejse? Jeg ved det ikke. Vil du gerne blive? Jeg ved det ikke. Og så er det kun det sidste spørgsmål. Vil du gerne rammes? Jeg ved det ikke. Hvad vil du egentlig?
en kæmpe hånd til 1, 2, 3. Nordjylland. Jeg synes, du er helt alene, Søren. Ja, Hvad har du gjort om oppe? jeg låste ham inde. Har du lyst til at mene? Nu er jeg Det håber jeg. Jeg var derhen, og så smækkede døren, og jeg gik ud. Nå, sådan. Jeg hørte godt gå ind og sagde, hey Søren, jeg er ikke med. Nå. Jeg kan ikke låse den op. Har du fundet en, der kan du? Har du så fundet Jamen, en? døren er gået baglås, jeg kan ikke åbne Hallo? den. Hør, hvad jeg siger? Ja. Har du så fundet en, der er ved at finde ud af at åbne? Ja, Det var godt. Okay. jeg har været ringet efter en mekaniker. En låsmed? Låsmand, Ja, ja. nå, super. Nå, men hvad skal vi så nu? Ved du det? Ja, det vil jeg. Ja. Så drenge, nu er jeg jo helt alene, ikke også? Ja. Så jeg kunne godt tænke mig noget. Kan vi få lidt... Nej, du skal ikke kigge på mig på den side. Kan vi få lidt jazz? Og det jazz. Jazz! Ja. Ja. Skal vi spille samme tempo? 1, 2, 3, 4. Det er fordi, at vi skal til at præsentere det her dejlige metalliske orkester. Og jeg starter med dagen for lys herude. Hun hedder, og mor, hun hedder Katrine! Vores allesammen svin, som hedder Tjena. Jamen her, Tjena! På korvi, dem her! Og tamburin! Og herovre, ikke Benny på guitar, han hedder Anders Holst, det er mig her. Anders Holst. Så er det herren derovre på klaveret. Og faldsammen former. Det er en ældre udgave af James Priest, mine damer og herrer. Han hedder Claus Halkær. Så kommer jeg herovre med manden på trommerne. Importeret hele vejen fra Grønland. Han skal hjem igen med et fly nu her i eftermiddag. Mine damer og herrer, Michael Andersen fra Grønland. Okay, Michael. Prøv lige at høre. Prøv lige at høre. Kan du ikke gøre det hurtigt? Ja. Hurtigere. Men jeg får ikke mere. 1, 2, 3, 4. Er det ikke et fantastisk orkester, I har med i dag? Jo. Efter 10 år eller 11 år, så har de lært det. Ja. Men undskyld, skal jeg ikke lige holde din bog for dig? Jeg er jo din bogholder. Du ved da ikke, hvad jeg står med. Hvad er det, du står med? Da? Nå, det er jo min bog. Ja, men skal jeg ikke holde den for dig? Jeg er jo din bogholder. Jo, altså, og det er sjovt, fordi netop en bog, ikke? Og det er ikke en hvilken som helst bog. Det er bogen om mit liv. Det er jo min mor set forfra og bagfra. Og det er mig. Det er mit værk. Så ja, der er brugt mange timer på det. Men ved du hvad, Hansen?
har ikke tid til at stå her. For jeg skal til borgmesse. Skal du? Ud til en læsegruppe. Skal du det? Ej, ved du hvad? Nej. Jeg skal sjovt nok, ikke også? Jeg skal ud på til Bellacenter. Nå, det er der, jeg skal ud. Vil du med? Jamen, kan jeg ikke køre på din scooter? Jo, vi går nu. Hej. Hej. Hej nu. Jeg ved godt, I skal stoppe, når jeg er her. Jamen, velkommen til Mariannes stand på borgmessen. Ud til min læsegruppe her. Og vi skal nu diskutere eller snakke om min fantastiske bog. Og vi starter med den her lille unge mand. Ja. Goddag, lille unge mand. Marianne. Godt at se dig. Ja, i lige måde. I lige måde. Hvad synes du om mit livsværk? Jeg synes, den er fantastisk. Nej, ja. Fremragende bog. Ja, det er sjovt. Og hvad er det, synes jeg også? Det er et unikum. Og hvad synes du, der var det spændendste? Det sjoveste i min bog. Det var, da du var seksuelt vejleder. Ja, det var en dejlig tid. Det var det, jeg fik udviklet mig, og jeg blev jo et helt fantastisk menneske. Ja. Tak skal du have. Selv tak. Nå, hej unge dame. Hej Marianne. Det er godt nok længe siden, jeg har set noget til dig. Ja, det nok har bemødt før da. Ja, det var for en år siden. Nå, ja, det er rigtigt. Så hvad synes du om min bog? Vil du virkelig gerne være med? Det er derfor så. Den er så gabende kedelig. Hvad siger du? Jeg siger, den er så gabende kedelig. Nå, hvorfor? Jamen, min bog er kedelig. Det må jo længere ud på landet med. Jeg kan ikke komme længere ud på landet. Nej, men er klar over, hvor mange timer jeg brugt? Ja. En uge. Ja. Ja, en uge og skrive 475 sider. Og en uge. Ja, og så sidder du og bare falder i søvn. Ja. Og her bevares du. Det gør jeg. Jeg gider ikke at bruge mere tid på dig. Nej. Hej. Det ønsker jeg går bagom dig. Hej, Liske. Hej, Marianne. Hej. Og hvad har du også... Hvad synes du om min bog? Ved du hvad? Jeg kommer til. Altså, kan vi få lidt ro derovre? Altså, nu er det jo mig. Det der er... Ja, det... Øjeblik. Ja, det er godt, du. Sluk du det lort. Nu er det mig. Nå, men hvad synes du om min bog, Leven? Ved du hvad? Nej, men det ved du. Da jeg startede på det, Ja. Da jeg så, fordi det var så køligt. Også dig? Ja. Har I ikke noget kultur i livet? Jo.
Altså noget danseliv, hvor jeg er bevaret. Jo. Så du nåede ikke så langt. Nej, det gjorde jeg ikke. Hvad nåede du til foråret? Foråret, så Nå, ja. Hvor her kommer man her med sit livsværk, altså det er ikke engang liste. Hej, Omar. Hej, hej. Jeg har læst. Ja, jeg skulle til at svare. Ja. Det er jeg. Og særligt det der seksuelle afsnit der. Little Notion. Ja. Ja. Det var meget interessant. Ja. Og jeg er jo vildt begejstret for din frodige krop. Okay. Et øjeblik. Ja. Det er sgu dig for sidste år. Med kranen. Ja, du. Den har du stadigvæk, ikke? Du kan godt få tur på støddæmper. Ja, det kan jeg. Og du kan også få lidt tur her med mig. Ja. Jeg tænkte på, at jeg pakker lidt sammen her. Og så mødes vi bagefter. Hjemme hos mig. Ja. Til noget. Har du stadig din scooter? Ja, og men... Altså, ja, det har jeg. Og hvad, jeg kan lave nogle ostemader. Ja. Når vi kommer... Så kan jeg jo tage dig bagfra. Ja, det lyder interessant. Ja. Vi ses jo lidt. Ja, vi gør. Ja. Jamen, det var så borgmessen for i dag. Og glæder jeg til om en uge, fordi der kommer bog nummer 2. Kan I have det godt? 1, 2, Tja. Så det for i år. Det var det, vi havde på programmet. Jeg håber, at vi ses igen til næste år, fordi vi har i hvert fald tænkt os, og vi vil komme igen. Vi skal bare vide, I har været det fedeste publikum, der har været her i dag. Jeg har bare én ting tilbage at sige, det er, Moffe, vil du godt besøge at komme og hjælpe mig? Fordi så er vi to til at være ked af det, nemlig.
for i år. Tak for i 1, 2, år. 3. Hasta la vista. Og Connie.